Anders Dam. Jeg står her på gaden og siger, at Jyske Bank har lavet organiseret kriminalitet. Er det noget, du tør at sige mig imod? Og hvis du mener, det ikke er rigtigt, hvorfor ringer du så ikke til politiet 114? Du kan anklage mig for bagvaskelse af Jyske Bank, hvis Jyske Bank ikke har lavet dokumentfalsk eller bedrageri. Men det tør du jo ikke. Du er bange, Anders. Det her, det er din skyld. Det er din skyld, at jeg holder her på gaden og skriver, at Jyske Bank de er en kriminel virksomhed. Og hvis Jyske Bank ikke har lavet bedrageri, og hvis Jyske Bank ikke har lavet mandatsvig, eller overtrådt tinglysningsloven, paragraf 11, da de slettede mit pantebrev imod, hvad jeg sagde. Altså, Anders Dam, det her er din skyld. Du er en kujon, hvis du ikke tør at svare mig. Og hvis jeg lyver, og hvis Jyske Bank ikke har overtrådt nogen regler og lov, hvorfor ringer jeg så ikke til politiet? Altså, jeg siger det bare. Jeg siger altså nok, at Jyske Bank, I er skide bange af sig. I ved godt, I er taget med bukserne nede, og jeg har haft hånden i andres kagedåser for at stjæle vores penge. Så kære Anders, det her er din skyld. Jeg kan ikke sige det mere tydeligt, men jeg vil gerne lade være med at lave de her reklamer. Det eneste, du skal, det er, at du skal have fat din telefon, og så skal du taste 22 22 77 13, og så skal du sige, kære Carsten, vil du ikke gerne holde op med at lave de her reklamer, for vi er ikke så glade for dem. For ellers så tror jeg jo bare, I er glade for dem, når I ikke siger noget. Anders Dam, for helvede da, tag dig sammen, og så tag din afsked. Du er ikke værd at have som præsident for en bank, når du står som kongen, der laver bedrageri, eller skyld i banken laver bedrageri. For det er jo noget, du står bag, er det ikke? Det var ikke noget, den enkelte medarbejder selv har fundet på, eller er det? Det var så lige Nikolaj Hansen og Jeanette Kofod Hansen. De er i hvert fald ikke blevet fyret. Og hvis de ikke har lavet bedrageri, så sig det til mig. Ring nu til mig, for helvede da. Kan du have det? Hygge, hygge.